Kurt Frantzen her. I det herrens år 1992, den 23. oktober, sidder vi her i et hyggeligt hus i matrikelnummer 11B i Stokkebjerg. Huset har naboer Flemming og Anders, og bag ved huset støtter op mod Stokkebjerg gårds marker, der har et matrikel nummer 2A. Foran i haven møder vi en garage, hvor der er plads til 2 biler. Der er en have med grøntsager, og længere fremme ser vi sådan noget, en vippe og græsplæne, og så ligger huset jo som sagt lidt tilbage. Og Paul og Ida bor i huset. De har 2 børn og en hund og en lille schæferhundhvalp. Vi vil forsøge at finde frem til, hvad huset har at fortælle os med den baggrund, Paul har fået af oplysninger. Værsgo, Paul. Ja, første gang vi stiftede bekendtskab med huset var, da en, der boede her, Hans Jørgen Nielsen, som er på øvrigt af bror til Flemming, som nu er nabo hertil. Da var jeg engang herude, kan jeg huske, og synes, at det var sådan et dejligt hus. Så da jeg så en dag så, at det var til salg, skyndte jeg mig at få nogle oplysninger på det, og fandt ud af, at det skulle nok kunne lade sig gøre for Ida og mig at kunne klare det. Ham, der boede i huset, hed Krav og var journalist ude på Kalundborg Folkeblad. Han havde et par år forinden mageskiftet med Hans Jørgen Nielsen, med dem, som bor inde i matrikelnummer nummer 7. Så de har altså flyttet herind og omvendt. Men økonomien, den var vist ikke så god hos Krav, så han valgte at sælge det. Han havde overvejet, hvordan han skulle bygge om på huset, og havde også fået en masse tegninger til, hvordan han ville bygge om på det, men kunne vist ikke rigtig låne pengene til det der kæmpe ombygning. Blandt andet så skulle hele taget have været revet af huset, og der skulle have lavet fuldstændig ny øvring på. Så det havde blevet noget bekosteligt noget. Hans Jørgen Nielsen der havde også på et tidspunkt fået lavet nogle tegninger, som jeg også har set. Det var sådan nogle bo-bedre-tegninger med nogle store glasfacader, der slet ikke passede sammen til huset, som er stråtægt. Så vi købte huset, og med det i baghovedet, at vi godt vidste, at der skulle laves en hel masse om på det. Men selve husets ydre vil vi ikke ændre, fordi det synes vi så godt om. Så det ydre har næsten bevaret udseende, hvilket vi kan se på nogle meget gamle billeder fra omkring 1900-tallet. Ja, 1911 måske. Fordi da så huset stadigvæk ud, som det ser ud nu. Jeg har fundet nogle gamle billeder fra den tid, hvor blandt andet på Historisk Arkiv, som viser huset her udseende. Og hvis man ser det forfra, så ser huset faktisk ud, ligesom det gjorde dengang. I 1911 byggede man en ende til imod syd. Den eneste måde, man kan se det på, det er, at de 2 sidste vinduer i vores stue, der er overkanten, den er helt lige. Hvor imod de andre huse, de andre vinduer, der er det buet. Og der er også inskription op i gavlvæggen deroppe mod, at det er bygget til i 1911. Er det udvendigt, den inskription? Ja, den er udvendig. Og det vil sige, at oprindeligt der har det altså været et meget, meget lille hus. Et meget, meget lille hus. Og da vi kom, så var der også et lille udhus, som alt var faldet sammen i. Det har vi så også bygget op og lavet en ny øvring på, og nytækket det hele. Det udhus, det er det, der ligger til venstre fra indgangen. Ja, det er det sydvendte der. Ja.
Og der har vi så fået at vide, der havde man både hest og gris, og der var også noget brændeskur og i gamle dages stas derude. Og det er faktisk ikke ret stort, det hus, og det er utroligt, der har været plads til alle de ting. Ja, på et tidspunkt, så, da vi skulle bygge om, der var der blandt andet et værelse ved siden af køkkenet, hvor vi skulle rive nogle gamle gulvbrædder op. Og de gulvbrædder der og strøerne der, de lå direkte på jorden. Da vi brækkede gulvbrædderne op, der var så mange rothuller over det hele, så når man trådte på det, så trådte man sådan 10-20 cm ned i det. Og man havde faktisk fornemmelsen af, at der sprang rotter rundt der hele tiden, ikke? Og jeg kan huske, at vi stod i hver eneste øjeblik og ventede, der var rotter. Men det var der altså ikke, og naboerne havde også fortalt os, det var mange år siden, der havde været rotter. Men lige netop det værelse der havde været soveværelse, eller børneværelse. Så, og der har alligevel været et farligt leben nede under de gulvbrædder. Mens de har ligget og sovet der, så er de nok kommet op og løbet på gulvet der, alle de rotter der. Køkkenet, som vi også ryddede ud, var også fuldstændig gennemmet af især mus i hvert fald. Så det trængte også til at komme væk. Ellers så har vi så ændret det indvendigt. Rummene er stort set, som de har været hele tiden. Jeg har bare sat nye indvendige døre og faktisk fornyet det helt. Den trappe derinde? Ja, den er ændret lidt. Det er en ny trap. Oprindeligt var der bare en lille trap, der gik op til ovenpå, hvor man så havde lavet ligesom et gammeldags gæsteværelse i den ene ende, og det havde vist nok været der altid, det gæsteværelse. Og i den anden ende var det bare åben loft deroppe med lerk stampet gulv i den ene ende, altså mod nord, hvor man sandsynligvis har haft korn liggende. Men ellers alt er bevaret af bjælkelæde og gulvbrædder, eller loftsbrædder må jeg hellere sige, er bevaret over det hele. Det er ikke ændret. Og det eneste, der er ændret udvendigt, er faktisk, vi har lavet en karnap med en udvendig terrasse på, hvor man kan gå ud op fra førstsalen, og man kan se ud over hele Stokkebjergs og Basbjerggårds jord, helt ud til Stokkebjerg skoven, og man kan følge skovkanten hele vejen rundt, hvor man kan stå og se alle dyr og fasaner og alle andre ting gå derude. Det er den eneste ændring, der er sket udvendigt på selve huset. Så har vi så bygget noget til det gamle udhus, der var der, sådan så det blev en lang bygning med en carport. Og plus på den nordlige side, der har vi bygget også sådan en overdækket terrasse med stråtag også, med en muret mur, så det er bevaret nogenlunde i det samme stil som det andet. Så har vi selvfølgelig lavet en hel masse om ved haven og sådan noget, fordi det var groet meget til. Om bagved har vi lavet en hønsegård, og jeg har vist nok også lavet, vi har gravet lidt af grunden væk derom, fordi der var lidt plads. Oprindeligt tror jeg nok, grunden gik helt ind langs med muren derom, kun 1 meter eller 1,5 meter. Så den er vist nok blevet lidt større grund derom, end den oprindeligt skulle være. Oprindeligt skulle den nemlig være 1535 kvadratmeter. Men sjovt nok, da jeg engang skulle lave en haveplan, skulle jeg for sjov skyld måle op, hvor mange kvadratmeter der var. Og til min store forbavselse, så viste det sig, at der var kun 1300 kvadratmeter på grunden, uanset hvor meget jeg indmålte ud. Så skyndte jeg mig at ringe til landmåleren og høre ham, om han havde nogle matrikelkort. Ja, han havde et gammelt matrikelkort, som han sendte. Og så ringede jeg til kommunen og sagde, at jeg betaler for meget ejendomsskat, fordi jeg har kun 1300 kvadratmeter. Men det var ikke deres problem, sagde han. Det var mit problem, hvor de kvadratmeter lå inde. De er søde. Ja. Og der fandt jeg så ud af, at grunden havde 2 parallelle sider, henholdsvis til Anders og henholdsvis til Flemming. Og sådan lidt skrå bagside op mod Stokkebjergs jord. Og det er faktisk ikke, som grunden ser ud i dag. For ind imod Anders, der er et indhug midt på grunden med en 4-5 meter. Så den side er i hvert fald slet ikke parallel. Så er så bare spørgsmålet om,
om det er galt, eller hvad det er. Men jeg har ikke lyst til at finde ud af, så længe jeg har et godt forhold til mine naboer, hvem der har noget af min jord. Så indtil videre, så finder vi ud af det der i mindelighed. På et tidspunkt, da jeg fandt ud af, at jeg ville undersøge lidt historie om mit hus, og jeg tog hen på Historisk Arkiv for at se, hvad de havde. De havde faktisk ikke særlig meget, men det lykkedes mig via mit arbejde også at finde frem til nogle af de mennesker, som havde boet her tidligere. Det vil sige, det er nogle børn til en vejmand, som boede her, og som jeg vidste havde boet her omkring 1900-tallet. Og dem tog jeg kontakt til og inviterede herud på en kop kaffe en dag. Og der kom to børn og en mand og en dame, som var barn af huset her, og en svigerdatter, som også havde kendt en hel masse til det her. De kom herud, og de havde sjovt nok nogle gamle skøder med, som de godt nok ikke ville af med, men som jeg fik lov at tage nogle kopier af. Og der er blandt andet et skøde fra 1910, hvor huset blev solgt til deres far for 1225 kroner, uden nogen form for låntagning. Det var kontant købsum. Men i 1911, der er et skøde til. Nu siger jeg, at det blev solgt til deres far. Det er ikke helt rigtigt. Det blev solgt til en, hvor deres far boede i det til leje. Og så i 1911, så købte han sig selv huset, efter de havde boet til leje der. Og der blev det så solgt for 3.000 kroner. Men der var så også lavet et lån i Holbæks Amts økonomiske selskab. Og sjovt nok, så kan man så se de skøder der, hvad ting man lagde vægt på dengang. Blandt andet så kan jeg læse op for det ene skøde her, at man under specielle tilbehør, hvor man i dag nævner køleskaber, fryser, her der nævner man, jeg læser op, alt i øvrigt tilbehør navnlig en kakkelovn, et komfur, en indmuret kedel, et køkkenbord, en vask og en tallerkenramme. Det var de ting, man nævnte, der skulle tilhøre huset. Så det er sjovt at sidde og læse sådan et gammelt skøde og se, hvad man lagde vægt på dengang. Men de børn der, de fortalte mig jo så en hel masse om hvordan det havde set ud dengang. De kunne selvfølgelig også bekræfte, at selve huset udefra ikke havde ændret sig så meget, fordi de kunne så ikke huske, at huset havde været mindre, og kunne ikke rigtig give mig nogen oplysning om, hvem der havde boet i det før den tid der. Men de kunne nævne, at de var, jeg tror de var 7 børn, det er jeg ikke helt sikker på, men de var i hvert fald mange børn i det lille hus her, og der var jo så ikke udnyttet op ovenpå. Så alle de mennesker, jeg tror de sov 5 i det ene værelse, og det er det, vi sidder i nu, et køkken. Der var ikke køkken dengang, der sov de 5 inde i det lille værelse der. Og om bag til der lå køkkenet så, og der var jo ikke, på det tidspunkt, der var ikke lavet kloakker, så der var et stort moshul, som grænsede helt op til huset, hvilket så i øvrigt også havde gjort, at grunden havde sunket lidt derom, så det var blevet et skævt hus lige pludselig. Men grunden, det er kamstensgrund. Og det gjorde, at når man havde vand ved køkkenvasken der, så løb det ud igennem hul og ud i den mærkegrav deromme. Og der sagde de sådan på et tidspunkt af året der kunne de så stå og slå rotterne ihjel, når de løb ind igennem hullerne i kamstensgrunden der, fordi der var så mange rotter der. Og vandet, der var ikke nogen brønd af nogen slags. Det hentede man ude på Stokkebjerggårdens mark, en 100 meter ude på marken, der lå en mærkelgrav, og der hentede man det vand, man skulle bruge ude i den mærkelgrav. Det var rent og godt vandet derude. Men det gik man så frem og tilbage med i spanden. Så det er først langt senere, at der blev lavet en brønd her. Og hvad mere
mere kan de fortælle? Ja, vi kan jo tale om, at du befinder dig godt her. Ja, det gør vi jo, fordi vi har selv lavet det hele, ikke? Altså, jeg har stort set lavet alt sammen selv. Omforandringen på huset, der er ikke det hjørne, hvor jeg kan nævne et eller andet minde om, hvordan jeg nu skulle lave det, og hvordan jeg har lavet det, og alle de problemer, man har løst med det. Så man får jo et helt personligt forhold til hvilken som helst lille del i huset, når man selv har lavet det hele. Og selvfølgelig, vi havde jo ikke børn dengang, og de er så også født af begge to. Og de har jo heller ikke svært ved at gå i skole. Hvor går du i skole henne? Svinninge. I Svinninge? Så tager du bussen? Ja. Godt. Og din mor har også et job i Svinninge, ikke? Ja. Fordi hun kommer fra en familie, der hedder Færdighedsen, som vi har malerfirma. Ja. Ja. Mor er uddannet sygeplejerske, og har været sygeplejerske i 4 år, ikke? Men så fik hun lyst til at prøve at skulle være maler, og muligvis overtage hendes fars og mors forretning. Så der er hun jo. Og Paul kommer heller ikke så langt fra området, nemlig fra Noget, der hedder Brokøb, og det ligger lidt sydligt for Bromølle, som alle nok kender. 4 km syd for Bromølle, hvor jeg også kommer fra sådan en lille husmandshjem. Vi går over til at fortælle lidt om miljøet her, og ligesom er der et par ting, som Paul er kommet i tanke om med Paul. Altså selve landsbymiljøet, det kender jeg fra, hvor jeg kom fra. Der var det jo også, jeg kom også ud fra landet, så det er nok en af de grunde til, at jeg har bosat mig i et landsbymiljø igen. For det der nære miljø, hvor man snakker med hinanden og kommer hinanden lidt ved, det kan jeg ikke undvære. Og der går jo ikke en dag, uden jeg har snakket med Anders og Edu, som bor ved siden af, de 2 gamle, som vi kalder dem. Og lige sådan også vores børn snakker meget med dem. Og vi løser lige problemerne ind over rækværket der. Flemming, som jeg har kendt i mange år, spillet fodbold sammen med, bor til den anden side. Vores børn er vokset op sammen. Så vi har jo også løbet meget sammen og gør det endnu. Så det der miljø der, det kan vi vist ikke undvære. Ida havde godt nok sine betænkeligheder ved at flytte herud, fordi da hun kom og gik i skole i Svinninge der følte hun jo, at det var nogle bønder, og nogle forfærdelige bønder ude i Stokkebjerg og Hjembæk-området. Men nu er hun jo lige pludselig blevet en af bønderne selv, så nu tænker hun ikke så meget over det mere. Så nu må vi heller ikke håbe, at de tror det samme om vores børn, når de så kommer i skole. Og det jeg kan sige blandt andet om vores urtehave dernede, der er en fantastisk fin muldjord dernede. Og det har jeg fået at vide, at al den muldjord, den kommer fra vejkanterne. Fordi som jeg tidligere nævnte, så var det jo en vejmand, der boede her dengang. Og der var ikke særlig god jord, men al den jord, han gik og skar af kanterne hvert eneste år langs med vejene, det trillede han på julebørn hjem og lagde i haven dernede. Og derved er der så kommet det store lag muldjord, som der er nu. Til slut vil jeg gerne nævne en oplevelse, som jeg slet ikke regnede med, at jeg kunne få i det lille søde bondehus. Men når man kommer op ovenpå og ud på terrassen og ser ud over Stokkebjerggårds og Basbjerggårds marker og mod skoven i den pragtfulde efterårsfarver, der lægger sig, der undrer man sig over, at hvorfor har de fået sådan en god udsigt. Tak for det.